lære min ven Adil at lave en salto. Han sagde, at han kunne, men jeg tror ikke på ham. I skal lige se den. Ham. Kom her, Voje, kom her. Se, han er smuk. Sådan er han bare ikke født. Ej, sådan er født, mand. Så vi skal lige have lidt Faxicon Energy. Så vi ses, når vi er deroppe. Se, så har vi det her. Det er sgu godt. Som vi kan se, det er blåt. Skal vi have det? Hvad? Så er det. Jeg tror, det er lige. Skal jeg se? Jeg har lidt mere. Sådan. Ja. Se, så skal vi lige se, hvordan det ser ud. Så gør man altid sådan her. Vi går lige over til, ja, det giver held. Vi går lige over til trampolinen. Vent. Vi har lige sådan noget her. Men det må vi ikke få. Ses. Wow, nu kommer det smukke. Ja, det smukkeste. Det her lort. Vi har drukket for meget Faxicon i, hvad hedder det? Nej. Prøv at gætte, hvad det er derude, vi har drukket. Selvom det er Faxicon Energy. Kom. Ud med strømper her. Og det er... Jeg har en lille vabel. Det er fuck det, mand. Men, boys. Ud til siden med den sej. Ud til se noget endnu sejere. Var det ikke noget, at du skulle give mig tip? Hvis du skulle lære mig, så skulle du også give mig tip, ikke? Tip? Hvad fuck mener du? Du skal sige mig, hvad jeg skal gøre. Hvis du skal lære det, skal du starte med det. Okay, hvis jeg skal lære ham det, hvis han skal lære det, så starter man lige sådan her, ikke? Sådan her. Det gør jeg så lige 50.000 gange. Og næste tip, der skal I gøre sådan her. Puta. Og så skal I gøre sådan her. Ned på ryggen bare. Og så fjerde tip. Sådan her. Det er den aller sidste. Nej, det er. Og så er der 2 mere. Så det 6. det er sådan her. Der er det 5. Nej, det er 6. det her. Det her. Ned og så ned. Og så 7. Der er 8. Det er sådan her. Rundt. Lige sådan der. Næsten det samme. Og så det sidste tip. Det er sådan her. Gå lige ud på den blå, Adil. Du forstyrrer jo. Han er bare lidt spastisk. Ej, det er sjovt. Han er smuk. Men ikke ligesom mig. Og se, vent! Vent lidt. Du kan ikke få den ud af sig. Man kan det på med. Så sagde hun bare, det skal også, det går. Jeg vil også godt have en lykkehund. Så sagde hun, skal have en, der kan lidt. Okay, nu skal jeg prøve. Vi vender tilbage, når han har lært det lidt. Han har sgu ikke gjort det endnu, men han prøver at kysse Adil. Kysse røb med Adil. Publikum bestemmer, om han er god. Skriv det i kommentarer og like. Og hvis I synes, han er dårlig, skriv det i kommentarer, at han er dårlig. Og så lav en dårlig like. Men lav sådan en her. Han er også lidt... Han er også sådan... Han er syg nok. Han er en på min ringtone hedder han Adil BFF. YouTube. Må jeg se det? Hvad hedder du? Jeg har bare sig den bedste, den der. Den bedste? Den med sækbordet. Det er Adil Gaming. Men jeg laver også vlogs og lidt der. Ja, og så de andre. Den anden hedder Golden Gaming. Og den tredje hedder... Og med min fatter så hedder den bare Adil og Elias. Ja, så hørte I det, og I ved godt, hvad jeg hedder, ikke? Det er derfor, I ser video. Ja, vi er bedst. Og så. Ej, du var fucking godt for. Gjorde du det? Næsten. Jeg tror du gør sådan her. Den er fucking tæt på, mand. Den lille luder, mand. Jeg var så tæt på. Han er tæt på.
god højde. Skal du have lykkehuen? Ja. Se det lykkehuen. Rødder. Hold med rødder altid. Best friends, man. Vi er only queens, ikke? Sådan er vi født. Og jeg er så langt hår, jeg gider ikke klippes. Jeg skal måske have rødt hår. Husk. Hold med rødder i sådan. Ja. Gå ind og følg min musical. Simon Pastor. Gå ind og følg min musical. Snablag 22 Simon. Og følg min Snapchat. Der hedder jeg bare Simon Pastor. Og på YouTube der hedder jeg så Simon Pastor. Ja. Og this musical. Gå ind og søg Jojo. Og en Snapchat af rap. Eller bare, hvis I skal have min musical, så skriv MAC. Bindestreg den der nedenopstreg. Nej, det er fint det. Og så gaming. Det behøver ikke at skrive, det er lidt svært. Jo, det er meget nemmere. Hvis det ikke kommer, så ved jeg ikke hvorfor. Så er det fordi, han har slettet den. Nej, helt. Ved du, hvor tæt på det var? Kom nu, Hulerøven af. og så lige på, det giver meget held. Strømperne skal ud, så ellers skal det ikke have. Jeg giver ham lige noget dejligt. Hvorfor min? Der er en tår. Ja, bare en tår. En lille tår. Smalle bros. Det er godt. Nej. Ej, jeg gjorde det. Jeg laver en kraftdumme snart, mand. Hvis han ikke gør det, bliver han krøllet. Om kul i hovedet. Kom så. Hvis jeg giver op, så kan han kaste vandballoner på mig. Ja, hvis han gør det, så har jeg faktisk vandballon, så kommer han ned. Så kan han låne noget badetøj. Kan han få det efter sig. Og videoen var højst måske 10 minutter. Jeg går lige væk. Og husk ikke at gøre det der. Ej. Men hvis det var 10 minutter, så slår vi måske lidt længere. Det er ikke et problem at slå rundt, men det er bare balancen. Jeg tror, vi runder af nu. Så vi laver en tør, det ikke? Vi runder af nu. Jeg vil bare sige, giv den et stort like. Skriv i kommentaren, hvis I synes, den er god. Giv en dårlig, hvis I synes, den er dårlig. Adios.